Sker der med hat? Så, Hvordan havde du det med læsning, før du kom til campen? jeg synes, læsning var meget kedeligt og sådan, og nu har jeg fået sådan et andet indblik af det. Og faktisk synes jeg, at jeg har fået en god læseoplevelse her på campen. Hvad tænker du, når du hører ordet læsning? Det er ikke engang tænkt, at det var meget kedeligt og sådan noget. Men som sagt, så fik jeg en god læseoplevelse her på campen, så jeg har fået bedre indtryk af læsning. Hvilke læseoplevelser har du haft? Før det her, så havde jeg sådan en læseoplevelse på Facebook. Og sådan noget, da jeg læste på Ekstrabladet og de andre sider. Og sådan. Jeg har aldrig sådan læst bøger, sådan noget, litteratur og sådan noget. Det er aldrig interesseret om. Hvad har du lært om din læsning på campen? Det jeg har lært, det er, at jeg helt klart har fået en god læseoplevelse. Og så har jeg også lært at læse lidt hurtigere. Jeg har fået meget mere tempo, når jeg læser og sådan noget. Så helt klart. Hvad har du læst, og var det spændende? Jeg har læst Slatsen, og det var rigtig spændende. Jeg kan godt lide selvbiografi og sådan noget. Ja. Det var helt mig.